for kongen. For kvinden. For friheden. Mødet er sat. For de afdøde. Kan du huske franske Marie, gamle dreng? Bitte med hørskåret. Det var ikke noget smak kusen i pillet. Det var 62, far. Det var 62. Det var den, du fik din lange næse. Det var den gang, da man var spansk. Ja. Min fan hed McCallie nu. Ja, burde vi for. Skål, gamle kuponklemmer. Skål, din. Hvad gør jeg? Jeg siger, du lugter ligesom din avis. Det er skidsværte, du bruger. Så lad ham nok så spole endnu for mig, hva? Lad ham endnu den istervom. Vel ikke den? Skål med dig, gamle kæmper. Du kan vel endnu en gang, tror jeg. Smør, jeg vil lige sætte smør op til kæmper. Livet er en jammerdal. Snudder. Nå, sæbehorn. En jammerdal. Men vi har fundet os en krog, hvorhen jammeren ikke formår at trænge. Og hvem er det, der gang på gang trækker os hen i denne herrige krog? Det er vores stolte, velproportionerede formand. Han er vores broderskabs bærende kraft. Han sværte lugter. Og selvom han dag efter dag siges at sidde i trykkende omstændigheder. I trykkende omstændigheder.
så tænker han dog stelse, ligesom særlig Horace, kun på at gavne og fornøje. Har jeg ikke ret? Jamen, han smerter nu. Nej, nu må jeg ikke slå med dit brød. Hvad skulle vi blive til, uden denne ridder, sårepære, sårepræsje, spørger jeg. Han har i dag beriget os med et nyt medlem, og kontrollør Knærsted. Så kontrollør Knærsted, som er skikket til vores lille by. Han smerte lukter. Og så er vi blevet optaget i vores lille forening. Og Knærsted, kan du ikke holde op med at sidde og banke i bordet med den kni? Min hensigt var, hvad de ville aldrig for længst have andet. Han smerte lukter. Det er jo nu, jeg har taget. Skal du sgu fandme kalde mig? Hold din kæft, Jensen. Min hensigt var at bede dem alle med mig. Tømme et glas for vores nye medlem og for vores udmærkede formand. Ganske vist er der en del herrer ved vores formand. Han er dog ingenlunde vejlet og fulde for let. Vår klassiske formand, redaktør Halvhunds lægeleve. Hip, hip, hip! Hurra! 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 Ah!